For hver størrelse bold eller møtrik, der findes der en nøgle, der passer lige nøjagtigt til. Og ringgaffelnøglesættet, det er et godt sæt. Det hedder ringgaffelnøgler, fordi det har en ringnøgle i den ene ende og en gaffelnøgle i den anden ende. Og det kan man sætte på sit boldhoved på to vinkler, enten fra den her side af, eller fra den her side. Og kan man ikke lige komme på med selve ringnøglen her, så kan man altid komme på med gaffelnøglen ind fra siden. Og så er det bare at skrue. Der er så det med den her, at den går i bunden på et tidspunkt. Og så skal man altså have den af og sætte den på igen. Der findes så et nøglesæt, som ikke skal tages af og sættes på hele tiden. Og det er skraldenøglen og topnøglesættet, som det hedder samlet. Her er skraldenøglen. Der er forskellige toppe til. Og det er den her top, jeg skal bruge til bolden. Så på med toppen. Og nu kan man så sætte den på. Og så kan man bare køre og spænde og så videre og så videre. Hvorfor så ikke bare bruge skraldenøglen til alting? Jamen, det er ikke alle steder, den passer. For eksempel på den her år, der er det nu for det første et for lille skraldenøglesæt. Så der skal jeg op og have en lidt større. Og det er den her top. Men, den kan ikke nå derned. Så man bliver altså nødt til at have ringgaffelnøgler. Eller måske en svensknøgle. Svensknøglen, det er den her, som man sikkert kender. Den er god, for den kan jo spændes ud til store, og den kan spændes ind til mindre bolter og møtrikker. Men det er altså også en universal nøgle, og det vil sige, at den er kun lidt god til det hele. Men har man topnøglesæt, ringgaffelnøglesæt og en svensknøgle i værktøjskassen, så er man godt på vej. Men så opdager man lige pludselig, hov, alt på min cykel, det er samlet med det, der hedder Umbraco-skruer. Og det nøglesæt, du skal bruge til den, det er det her. Og har du også sådan et i din værktøjskasse, så kan du skrue på cykler i alle størrelser.